Vi vil fortælle lidt om fordøjelsen. Fordøjelsen starter op i munden, hvor man så indtager maden. Maden bliver mekanisk bearbejdet ved hjælp af tænderne, og der bliver også udskilt noget spytamylase fra spytkirtlerne. Og spytamylasen, den nedbryder stivelse til mindre kulhydrater, altså maltose. Det næste, hvor man kommer hen, det er svælget og spiserøret. Maden bliver transporteret gennem spiserøret ved hjælp af peristaltiske bevægelser, og bliver hjulpet på vej ned af slim på indersiden. Det næste stop for maden, det er så mavesækken. Og det er den her orange ting. Mavesækken, den indeholder mavesyre, altså saltsyre, som dræber bakterier. Den indeholder også pepsin, som er et enzym, der spalter proteiner. Og pepsin, det fungerer bedst i et surt miljø, så mavesyrene har altså to formål, kan man sige. Næste stop er 12-fingertarmen. Det er der, hvor galle bliver tilført, og det er med til at emulgere fedt, altså spalte det i mindre bestanddele. Og der bliver også tilført bugspyt fra bugspytkirtlen. Okay. Og bugspyttet indeholder så, altså bugspyttet, det skal neutralisere mavesyren, og den indeholder også nogle forskellige enzymer, blandt andet maltase, som skal nedbryde maltosen, som altså er kulhydrater. Det indeholder også peptidase, som spalter polypeptider til aminosyre, det er altså proteiner, og lipase, som spalter triglycerider til glycerol og fedtsyre. Og det her lipase, det kan altså komme til, fordi at gallen emulgerer fedtet. Ja. Det næste, det er tyndtarmen. Det er der, hvor aminosyre, glycerol, fedtsyre og glukose bliver optaget gennem væggen. Næste stop er så tyktarmen, som er den her. Her der bliver alt vandet optaget, og de forskellige salte. Den indeholder også en masse bakterier, som ligesom skal forgære maden, altså alle de dele, som ikke kunne fordøjes. Og sidste stop, der har vi endetarmen. Det er der, hvor afføring udskilles. Det gør det i form af bakterier fra tyktarmen og rester af ufordøjelig mad. Samt bliver 1,5 til 3 liter luft også udskilt om dagen.